Vi vil prøve at stege en kajkage, og den placeres på en let og varm pande. Nu var der bare sket noget, men ellers er det bare skuffelse. Ja. Det vil lige med. Jeg ser lyserødt. Ja, der er pænt varmt på, det er fuld knald. Det er gas. Klart det bedste, når man steger kajkager. Kan du prøve at dreje det, for vi kan se den bagfra? Sådan der? Ja. Altså, der er... Den synker langsomt, ikke? Den synker, jo, altså... De er udholdende sataner. Det må man sige. Shit, det ryger. Det dufter ikke godt. Det lugter faktisk. Nu har vi noget sort på panden. Ja. Hvor hurtigt går der i sådan noget? Er det nu, vi slukker? Det er i hvert fald meget tæt på. Jeg tror, vi slukker. Ja, så. Okay. Er det snart oversvømmet, det der? Den smelter ikke! Den smelter! Den bobler. Ej, først kastede den op, og så kommer... Ej, den sad helt ud. Jeg åbner den en gang. Okay. Den er ude over det hele. Det smager med. Ja, og nu skal vi så have kogt en kajkage. Det kommer ned i 100 grader varmt vand. Vandet skifter ret hurtigt farver efter chokoladens. Så er tiden gået, og kajkagen har fået 3,5 minutter. Vandet ser lidt grumset ud. Og her kommer kajkagen. Den serveres med lidt kajkagestrimler. Og værsgod. Vi har her et kajkage-stjerneskud. Kajkage tilberedt i mikroen. En røræg kajkage. Kajkage eller spejlæg. Og en kogt kajkage med garniture.